Jo. Jeg tror, vi skal tage den op igen. Helhedsplanen er en social indsats, som foregår i nogle udvalgte boligområder, og i det her tilfælde to boligområder i Silkeborg, hvor vi har fået nogle midler til at kunne gå ud og lave nogle forskellige typer sociale indsatser i forhold til nogle mennesker, som har brug for en type hjælp, de ikke lige kan få et andet sted, den kan de så få helt lokalt. Og vi har været i gang med det her forløb, som hedder Unge Stemmer. Og egentlig så er udgangspunktet det demokratiprojekt, som skulle lære en gruppe unge omkring, hvordan demokrati fungerer, og hvad det vil sige at være borger i et demokratisk land. Og så med tiden så udvikler det sig faktisk til at handle lidt mere om empowerment og magt. Både sådan den officielle magt, men også indre magt. Og hvad man egentlig kan gøre for at ændre, hvad man er utilfreds med i sit liv, eller følelsen af at have magt over eget liv. Jamen, det startede vel egentlig med, at vi havde nogle snakker om, hvordan vi skulle arbejde med den unge målgruppe. Min tanke var på det tidspunkt, og sådan set stadigvæk, at det kunne være interessant at arbejde med det her koncept omkring stemmer. Altså få en bevidsthed omkring sådan den demokratiske stemme, at man rent faktisk kan gå ud og være en medborger, som har medindflydelse. Både på, kan man sige, både på det omgivende samfund, men selvfølgelig også på sit eget liv. De skulle møde ildsjæle, som kunne inspirere og motivere. Og så skulle de prøve noget, som de måske ikke har prøvet før. Det startede på beboerhuset. Ja, beboerhuset, ja. Der var nogle emner, for eksempel, hvad hader vi? Hvad kan vi gøre om ved den her verden? Og så skulle vi skrive nogle stikord ned. Hvordan ser jeres drømmeliv ud? Og det var super fedt, fordi at der kom rigtig mange fede ting frem. Og når man så spurgte lidt ind til det her med, jamen, hvad er din egen rolle, eller hvad kan du selv gøre ved det? At der kunne man mærke, hov, at der kom sådan en gryne. Jeg kan jo egentlig også godt gøre noget selv. Jeg hedder Mads, og for 2 år siden, der fik jeg en besked fra en 14-årig dreng. Han hedder Ahmed. Han kom fra Syrien, og han er en af dem, som flygtede helt alene. Projektet med Mads Nygaard handlede om, at fordi en af de ting, som de havde svaret på, stort set alle sammen med, hvad er der udfordringer i jeres liv, for I kan nå de drømme, I gerne vil opnå. Var der rigtig mange af dem, der svarede, at de synes, at der var et skel mellem dem og det omgivende samfund. Det vil jeg godt udfordre lidt. Du har ikke tvivl et sekund. Så derfor tænker jeg, at Mads Nygaard, at han om nogen en person, som samler, i stedet for at sprede. Lyset kan let finde mit net hen, og sender en net vind til min selv. Ja, vi lavede vores egen sang. Ja, Jeg lavede min egen rap, og så fik vi det indspillet, og så har vi lavet en sang ud af det. Så det var egentlig en måde at få dem i gang med at tænke ord. Og det var også noget omkring at sætte det her på spil med, at magt eller ord har også magt. Jeg synes, det var pissefedt, jeg elsker at rap. Og det led så op til, at de skulle ud og interviewe ledere her i byen. Det, der skete, det var, at der sad 3 unge, håbefulde drenge over i vores café og ventede på mig. Og vi går så ind, og de går så i gang med det her interview og stiller mig en masse mega gode spørgsmål. Faktisk også nogle spørgsmål, som jeg ikke har tænkt på i 20 år. Jeg tror, at de fik en oplevelse af, at vi faktisk godt ville dem. Også at komme ud for eksempel og møde nogle mennesker, som man aldrig ville komme til at møde. Nu har vi så valgt at sætte de her unge sammen med nogle voksne, som har ledelsespositioner. Men ideen i det er jo, at læring går begge veje. At vi ikke var fremmed, og at vi langt hen ad vejen måske tænkte og så ens på mange ting. Så er der et læringspotentiale i begge retninger. Så voksne kan jo også lære noget af unge. De kan også få nedbrudt nogle fordomme. Og så sluttede vi så af med et fælles workshop, hvor de her ledere og de unge, de så samarbejder omkring, hvordan kan vi gøre Silkeborg til et sted, hvor alle kan lide og har lyst til at bo. Drøm om det gode liv. Tingene bliver opfyldt i samarbejde med unge stemmer. Jeg har mine stemmer. Vi er unge stemmer. Og efter projektet, der har de selv været med til en gruppe af drengene,
at få startet et fodboldhold, et U14-hold, og de er mega engageret i det, og initiativtager til det, og arbejder for det. Og i starten hørte jeg meget fra dem med, hvad giver du os? Hvad får vi? Og det her med, at nu arbejder de selv for at få det, de vil have. Det, de selv fortalte på den sidste aften, var, at der også var nogle unge, der havde fået ned på nogle fordomme om, hvad det er, de kan møde ud i samfundet. Og det synes jeg er super spændende, at vi har fået åbnet op for nogle af de her drømme, som de her unge måtte have. Måske har vi været med til at vise, at der faktisk er nogle muligheder, der er nogle veje, de kan gå. Måske har de ved, at de har udfordret sig selv på nogle ting og har brudt nogle grænser. Måske har det også indflydelse på, hvad det er for nogle grænser, de tør at bryde, når de skal ud og leve deres liv fremadrettet. Det er i hvert fald det, der er mit håb med det her. Altså, jeg har lært mange ting, og så var det også hyggeligt. Var I gode? Jeg er muslim, til jeg er død, og jeg er somalier til mit inderste kød. Jeg har mine stemmer. Vi er unge stemmer, og vi er gode venner. Vi glemmer de dårlige minder, for vi er stjernerne, der skinner. Vi er unge stemmer, og vi er gode venner. Vi glemmer de dårlige minder, for vi er stjernerne, der skinner. Sidder på bilsædet med mit tørklæde. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Er med min bedste ven, må ikke vi skal hjem. For vi har kørt i et år, jeg falder.